ramme bagved nu. Nej, jeg tror bare, vi skal holde os til det, vi kan. Den er tæt på vinder. Den var god. Det var den der også. Ja. Ja. Jeg ramte faktisk den helt. Og det var så en hurtig skud som det der, vel? Det er godt, der er flankværk. Stod jeg. Hold da op, mand. Hvad sker der? Det må være. Den er du ikke godt. Det var faktisk også ud med, at den står der med det samme.